Hej venner. Her er det også en efterspurgt video med min bogsamling, og den har vi jo faktisk lige her. Så nu går jeg væk fra kameraet, og så kan I se her. Ja, deroppe er mine ordbøger. Sådan. Lidt dansk, lidt engelsk ordbøger, fransk, spansk er dem fik jeg min storebror. Og lige på tyske. Ja, og det der billede, det tager fra, da jeg gik i gymnasiet. Hvor jeg blev student. Så har vi min bogsamling. Her har vi Cecilia Ahern. Og den, hvor regnbuen ender. Og så de tre første bøger her. Det er Jane Austen. Som jeg er en stor fan af hende. Det er Sense and Sensibility. Pride and Prejudice. Og Emma. Og her har vi så Charlotte Bronte med Jane Eyre. Den er jeg i gang med at læse i øjeblikket. Måske har nogen af jer set filmen. Og så en bog om yoga. Jeg dyrker en smule yoga. Og her, krimier. Dan Brown. Engler og dæmoner. Da Vinci-mysteriet og Det forsvundne tegn. Og så lige herinde, der har vi Sex and the City. Bogen. Og her, Charles Dickens. Great Expectations. Og her er der endnu en krimi. Helen Fielding. Olivia Jules' hyperaktive fantasi. Og her, det er en bog om nordiske myter og sagn, hedder den. Min mor går og kalder mig et omvandrende leksikon. Om det. Og så herinde, der er der en bog fra Sirene, inden det blad, det lukkede og slukkede. Det er sådan, det anden del på en bog, der hedder Single slinger i tvivl. Så den her store en, den lange, det er en, ja, den hedder Nissernes hemmelige bog. Ja, tro det eller hvad, men jeg tror på nisser og julemanden. Nisserne beskytter os hele året rundt. Og inden her imellem, det er der en fransk bog, der hedder Si c'était vrai. Det på dansk hedder det, og hvis det var sandt. Og her, Red Butlers fortælling af Donald McCake. Det er en fortsættelse på Borte med blæsten. Og så her. Ja. Med de her billeder, så kan man jo godt gætte sig til, hvilke bøger det er. Det er Stephanie Meyers Twilight Saga. Så. Og hvis jeg skal vælge en favorit ud af dem her, så kan jeg bedst lide Formørkelse. For det er her, Bella hun faktisk går i oprør. Det kan jeg godt lide. Og her, helt ude. Harry Potter. Her etteren og toeren, altså Vise Sten og Hemmelighedens Kammer. Og så går vi lige en tand ned. Så har vi resten af bøgerne. Fangen fra Azkaban, Flammernes Pokal, Fønixorden, Halvblodsprinsen og Dødsregalierne. Men så har jeg også den her lille en, som også er af Robin, Barton Beatles eventyr. Faktisk meget hyggeligt. Og her, Gyldendals leksikon om nordisk mytologi. Der går det igen. Jeg kan godt lide nordisk mytologi. Det er en stor interesse af mig. Og her har vi en klassiker. Bram Stoker's Dracula. Jeg glæder mig til at begynde at læse den. Og så her har vi så Plum Sykes. Bergdorf. Blondina. Den har jeg læst. Den kan jeg faktisk godt anbefale. Den var med i Sirene. Det var sådan en der. Og så her. Ja, Djævlen går i Prada. Den var også med i Sirene for lang tid siden. Så er der de her tre, der ligger lige her. De tre bøger. Næste år bliver de 100 år gamle. Det er fra min oldemors tid. Det er Alexandre Dumas' Greven af Monte Cristo. Tre bind. Jeg har der. 1, 2, 3. Og de er meget skrøbelige. Jeg skal virkelig være forsigtig, så de ikke går i stykker. Ja, og den der lille en, det er bare den danske salmebog. Så den er jo ikke så interessant. Så ja, det var jo så lige min bogsamling, det der. Så, og det var en film, der var efterspurgt af Dig Elsker. Og jeg skal nok lave et link til en i infoboksen. Så tusind tak for din efterspørgsel, Dig Elsker. Så jeg håber, du kunne lide, eller jeg håber, I kunne lide min bogsamling. Sidst jeg talte efter, så var der noget med 34 bøger. Og ja,
Altså, jeg vil hellere have en bog i hånden, eller en, en iPad i, i hænderne. Jeg kan godt lide duften af, af en bog, og jeg kan lide at mærke siderne med mine fingre. Så, ja. Ja, det er min lille nisse, der er der. Han hedder Julius. Han står frem året rundt. Ja, men det var så min bogsamling. Og ja, jeg håber, I nød den. Vi ses i min næste video. Hej hej.